Det er farligt. Jamen, jeg er straks den her. Jamen, hvad er der? Der er en Jaja et sted. Den er lige der, bag dig! Nej! Jeg ved ikke, hvor du er, Mikael. Mikael! Der er en tank! Der er en Jaja! Hvad skal jeg gøre, mand? Du sagde lige løb. Okay, du... Løb, Mikael. Ej, fuck hun! Ej, fuld hold i. Nej. Jeg har lige købt blæft på DF2. Har du det? Ja. Har du spillet det før, Lums? Nu spørger jeg bare lige for sjov. Nej, det har jeg ikke. Jeg glæder mig. Kom med, Lums. Ah, hjælp mig. Og jeg fik den. Hvem skød mig? Hvem skød mig? Det var ikke mig. Har du aldrig spillet Left 4 Dead? Left 4 Coast? Left 4 Dead. Ja, hvem havde det? Au! Dumme kost. Nå, det var dig. Jeg tror faktisk, Lump han er hemmelig mester. Lump, du skal ikke gå ned i det grønne snadder. Lump, dit liv! Coach. Ej, kæft, ikke nemt. Husk op, der er banyler. Det gør jeg også. Løb! Jeg har 1 HP! Det er halvdeband. Kom så, løb! Der kommer nogen bagved. Jamen, jeg skal mig op på trappen. Wow, what the fuck? Hvis I skyder kogen, så gør det ikke nogen ting. Dump, gå ind, gå ind! Kasper, løb! Jeg prøver! Løb hurtigere! Kom på! Vi kan gå ind! Det var sådan, jeg beskytter at snakke det. Wow. Men nu er det med dig. Okay. Jeg har ikke noget ammo tilbage, jeg har ikke noget liv tilbage. Jeg tror bare, jeg... Nå, det er ikke sådan, det virkede. Du skal trykke. Hvor meget benzin skal der være i den bil? 13 dunke. Hvad? Gas, get the cop, gas them! Hvad så? Ja, kom så! Kom nu! Kør, Mikael, for helvede. Det er under. Er det Molly? Det er Molly. 2,0. Molly lever i nu. Molly lever i vores hjerte.